koster den. Ja. Tusind tak. Kan jeg lige bare komme ud og sidde? Jakob! Jakob! Hvor er du henne, Jakob? Hvor er du? Jakob! Pas ikke igen, mand! Jeg bliver mor sgu sur igen. Skal du have slik? Slik? Vil du have bolcher? Vil du have bolcher? Så skal du også gøre, som jeg siger. Hvor er jeg henne? Jeg tror, vi kender dig. Ja. Pas op. Jeg er forvirret. Hvad er der sket? Har han noget slik? Hvorfor er jeg sammen med? Gå ind med dig. Hallo? Jakob! Jakob for helvede! Hvis du ikke snart kommer herfra, så får far en lussing af mor. For helvede, Jakob, det er ikke sjovt det her. Hvor er Jakob? Skal du kende ham? Jeg tror, vi slår igen. Okay. Er det ikke Jakob? Vil du have et bolcher? Ja! Hey, du har kidnappet Jakob! Nu husk det stop lige. Hvor er far henne? Det ved jeg ikke. Går alle bare på den her meter, eller hvad?